første tibetaner. Stå oprejst, løft armene op til vandret stilling og drej 21 omgange med urets retning. Drej i et tempo, som passer dig, og pas på, at du ikke falder, fordi du bliver svimmel. Denne øvelse styrker det indre øre, som har med din intuition at gøre og din balanceevne. Stå nu med let adspredte ben, hænderne på hofterne, og træk vejret 5 gange ind gennem næsen og ud gennem munden. Luk øjnene for at gå dybere ind i den indre oplevelse. Tibetaner. Læg fladt ned på ryggen. Tag hænderne ind under lænden eller ballerne for at støtte. Og løft hovedet op mod brystet, samtidig med at du løfter benene op til 90 grader. Stræk igennem i benene og sænk. 21 gange. Stræk igennem i benene og brug maven til at løfte. Stilling. Træk vejret dybt 5 gange ind gennem næsen og ud gennem munden. Tibetaner. Kom op og stå på knæene. Placer hænderne på lårene under ballerne. Ud lidt ind mod brystet. Ånd ind og stræk kroppen bagover. Åbn brystet op. Ånd ud. Kom tilbage. Ud lidt ind mod brystet. 21 gange. Sid hænderne på lårene, ind gennem næsen, ud gennem munden. 5 dybe indåndinger.
tibetaner. Kom ned og sid med benene strakt frem foran dig. Hænderne ved siden af hofterne. Og træk nu vejret ind og svej op med maven så langt op du kan, så du ligesom danner en bro. Kom ned igen. 21 gange. Træk vejret ind, når du svejer op. Pust ud, når du sætter ned. Lad hovedet falde bagover, når du svejer op. Træk maven højere op for hver gang du løfter op. Træk vejret ind op. Pust ud ned. Stilling, og tag igen 5 dybe indåndinger ind gennem næsen, ud gennem munden. Femte tibetaner. Kom om og læg på maven. Hænderne ind under skuldrene. Træk vejret ind. Løft overkroppen op. Kig bagover. Slap af i skuldrene. Træk vejret ud. Sving kroppen op i nedadvendt hund. Stræk i benene. Stræk i armene. Hovedet hænger slap ned med armene. Og sving tilbage. 21 gange. Når du er færdig, kommer du ned i barnets stilling. Sid på knæerne, hovedet til jorden, armene langs kroppen. Tag 5 dybe indåndinger ind gennem næsen, ud gennem munden. Sidde i skrædderstilling. Vi skal tune ud med mantra Sat Nam, som betyder sandhed er mit navn. Hænderne ind foran brystet. Træk vejret ind for at begynde. Sat Nam.
Tak.